det vigtigste er, at jeg har det lidt som sådan en bagdør. Altså, jeg har været ramt af stress flere omgange og haft en traumatisk oplevelse og været generelt belastet i mit liv. Men når jeg har brugt træen, så har jeg mærket en eller anden form for lettelse. Og så er der perioder, hvor jeg slet ikke har brugt det, fordi jeg simpelthen har haft det godt. Rigtig godt. Men så har jeg alligevel den der ro indeni til at vide, når hvis der lige var noget, der skulle komme til at dukke lidt op, så har jeg det som min medicin, altså min bagdør, hvis man kan sige det.